Mit navn er Silly Schultz, og jeg er sanger i The Big Band. Jeg har sunget jazz i mange år, altid i Big Band sammenhæng. I april måned i år, der lavede vi en stor international komponistkonkurrence, hvor vi havde en række musikere fra forskellige steder i Europa. Vi skulle spille deres musik, og det var ny musik, ny Big Band musik. Og det var svær musik, og det var meget, og vi øvede intenst i mange dage. Der skete det i forbindelse med den her konkurrence, eller umiddelbart efter, så blev jeg opmærksom på, at min stemme ikke var, som den skulle være. Og det viste sig så, at jeg havde simpelthen sunget den i smadre. Konkurrencen, som var en fabelagtig oplevelse, men den efterlod mig med blødende stemmelæber og knuder på stemmelæberne. Og det var simpelthen som følge af et vanvittigt monitorniveau på scenen, som alligevel gjorde, at jeg ikke kunne høre, hvad jeg selv sang. Og som æstetiker, så synger man bare kraftigere og kraftigere, fordi man vil jo høre sin stemme. Man kan ikke bare synge på den indre monitor. Og det gjorde, at stemmen gik i stykker. Da jeg så var blevet opereret og skulle i gang med genoptræning, så tænkte jeg, er nødt til at gøre noget, som forhindrer, at det her det sker en gang til. Som sanger og som underviser, som jeg også er, er man jo meget afhængig af sin stemme. Og så valgte jeg at investere i in-ear monitoring system. Og det gjorde jeg så i første omgang, fordi jeg ville beskytte min stemme. Men det jeg så fandt ud af, det var, at det jo er en mindst lige så stor gave for ens hørelse, når man har stået og sunget med Big Band i så mange år, og har oplevet den ene øve efter den anden, hvor man kommer hjem og lægger sin seng, og man har den der kendte hyletone, så er det jo fantastisk, at blive pakket ind i en osteklokke, og fuldstændig selv kunne styre, hvor meget jeg vil have ind af blæserne, hvor meget jeg vil have ind af trommerne osv. Så det er på alle mulige måder en gevinst. Man skal vende sig til det, man skal øve sig i at bruge det, men når man så har gjort det, så er det fantastisk for både stemme og for hørelse. Man får en intonation, som er i top i forhold til at skulle stå og kæmpe med de der monitors på scenen. Thank you.